Magnus, kom nu, du er nærmest, Magnus! Ah!
Alex, stadig på fokus, stadig på fokus, kom! Alex! Kom igen, Alex! Næste! Arbejde, arbejde, arbejde! Det er Victor, Nicolás! Ej, så arbejder vi! Meget bedre, vi har bolden, BSV. Spil nu videre. Fodbold. Ja. Ja, man skal lige være klar på den i hvert fald, ikke? Kasper. Lidt så, Kasper! Ja! Og så tro nu på det, BSV! Kom nu, Aarhus! Vind ud banen, Alex! Alex, kom ud! Du vil modtage! Nej, nu må det være, dommer. Det er sindssygt! Hvad er Alex, kom nu! Alex, kom nu! Ja. Ja. Kom, kom ned, Sipper. Nej. Kom så, Magnus! Værste! Kom op! Ja! Vi må det! Slap og mod til Alex! Tugge! Vi ned, Sam! Nu bærer os væk! Hvad er spilmulighed? Ja! Tilbyld! Alex, tilbyld! I dag, Sepp! Nåbent!